Sushibåndet. Forestil dig, at du sidder ved et sushibånd på en sushi-restaurant. Rundt om dig kører der forskellige tallerkener rundt med sushi. Nogle ser lækre ud, mens andre mindre appetitlige. Måske er der en tallerken med tun, som du i denne øvelse ikke bryder dig om. Nu vil jeg stille dig nogle spørgsmål. Hvem bestemmer egentlig, hvad der kommer på sushibåndet? Det gør kokken inde i køkkenet. Men hvem bestemmer, hvilke tallerkener du skal tage? Det gør du. Hvad så, hvis der kommer en tallerken med tun, som vi i øvelsen siger, du ikke kan lide? Hvad gør du så? Måske prøver du at tage den, og opdager, at du faktisk ikke kan lide den. Hvad gør du så, når den kommer forbi næste gang? Lader du den ligge og kører videre, eller tager du den igen? Forestil dig nu, at sushibåndet er som dine tanker. Hver tallerken repræsenterer en tanke. Nogle tanker er interessante eller nyttige, mens andre er mere ubehagelige og distraherende. Men ligesom med sushibåndet kan du ikke styre, hvad der bliver sendt ud. Du kan kun styre, hvordan du vælger at reagere på den. Hvis du nu konstant vælger den tallerken med tun sushi, hvordan tror du så, det føles at spise den samme sushi igen og igen og igen i flere timer? Hvad tror du, kokken vil gøre, når han kan se, at alle tun-sushierne bliver spist? Mere sushi. Måske vil han blive ved med at sende dem ud, fordi han tror, at det er det, du ønsker. Ellers tak. Hvad tror du så, der sker med tun-sushierne, hvis du bare lader dem køre forbi uden at tage den? Hvad tror du, kokken han tænker? Det er spild af sushi. Han vil med tiden sandsynligvis stoppe med at sende tun-sushier ud. Pointen er, at du ikke kan kontrollere, hvilke tanker der opstår. Tanker har vi jo tusindvis af hver dag. Det eneste, du kan kontrollere, det er, hvilke tanker du vælger at tage. Ligesom med tun-sushien. Du kan altså vælge, hvordan du vil reagere på dem. Øv dig derhjemme, når du bemærker, at der kommer en tanke. En tanke, du ikke bryder dig om. Tun-sushi. Lad tanken køre videre. Ligesom du vil lade en tun-sushi køre videre. Du skal huske, at du ikke skal undertrykke dine tanker. Eller ignorere tankerne. Men blot lade den passere, uden at engagere dig i den. Og med tiden vil du opdage, at du selv kan vælge, hvilke tanker du vil vælge at tillægge en værdi, og hvilke du vil lade passere. Og det vil i den grad give dig en følelse af kontrol.